Ja, Spidershow indebærer faktisk 4 forskellige ting. Det første, det er lejersang. Den er vi i gang med, men den er ikke færdig endnu. Altså, vi har en del af teksten, vi har omkvædet, men det er også det eneste, vi har indtil nu. Så vi regner med, at den er færdig senest i slutningen af april, og så bliver den optaget i studiet, og så kommer den ud på som mp3-fil på hjemmesiden selvfølgelig. Så det er bare en lille ting. Det næste, det er så ryste sammen og lejrebål. Åbningslejrebål, det er sådan det skal nok være sådan et klassisk åbningslejrebål. Vi starter med et optog gennem hele lejren, hvor vi tager lejrebålet med i en trillebør, eller på en trailer, eller et eller andet stil. Og så går vi fra lejreplads til lejreplads, og henter spejderne, og går til arenaen sammen og afholder vores lejrebål der. Og på selve vejen hen til lejrebålet skal der være et rystet sammen, et eller andet rystet sammenleje. Hvordan det kommer til at være, det ved vi ikke helt endnu. Men ideen er simpelthen, at vi går til arenaen sammen og lærer hinanden at kende på vejen til arenaen. Første lejrebål, det er altid det samme. Det er sådan en officiel åbning med Grev Ingolf. Vi skal synge lejrsang, vi skal præsentere lejren, vi skal præsentere idéerne, hvad er jord til bord. Vi skal bare skabe den der typiske Tydal-stemning, sådan en lejrstemning. Det er jo det første, de ser af lejren, er hele lejren. Så der skal vi virkelig have drøn på, sådan lige en 90 minutters rigtig fin åbning. Grupperne skal præsentere sig, så vi ved, hvem der er med. Afslutningslejrebål derimod bliver lidt anderledes. Det bliver selvfølgelig i deltagernes regi. Altså det er ikke os herrer, der forbereder noget. Det er mere deltagerne, der kommer med sketch, sang, dans, alt det, de har lavet under selve lejren. Det er selvfølgelig den sidste afrunding på lejren, som det altid er. Og det lejrebål plejer også at være lidt længere. Til selve lejrebålet, der har jeg den første jobannonce. Har vi brug for 4 folk. 4, jeg vil kalde dem værter, eller hvordan man vil kalde det. Jeg har en, men jeg har brug for en lille spejder. Sådan en 10, 12, 13-årig spejder, som gerne vil være med. Så skal der være en senior, den har jeg allerede. Så kommer der sådan en halvgammel en, som Tim for eksempel. Og så vil vi gerne have et lillebror til det. Så hvis I kender folk, der er gode til at lave stemning på lejrebål, på tysk hedder det Rampensau, så kom glad med navne, fordi der skal vi virkelig have de gode folk, som er i stand til at skabe en stemning. Det er så til åbningslejr. Åbning og også afslutningslejr. Det største, det er så café-teltet. Det I kan se der, det er en Jordenburg, og cirka sådan kommer det til at se ud. Ideen med caféen er, at det er et sted, hvor alle kan mødes til mere eller mindre til hvert tidspunkt. Der kan man altid få en kop kaffe, man kan købe lidt sund slik eller mad, men der er der også altid både alle informationer, men også program. Og det er fra små, vi kalder det events, op til helt store programpunkter, hvor der er et eller andet stort show om aftenen. Jeg kommer senere ind på selve programmet. Jeg kommer til Barn Paul. Logo bliver nok lidt anderledes, men cirka i den stil kommer den til at se ud. Den kommer til at ligge på sportspladsen, og sådan vil det komme til at se ud. Vi har en stor jorde her, hvor vi sælger, hvor vi har diske, hvor vi har køleskabe og alt det der, hvor man kan sælge. Lige ved siden af har vi spejderbutikken. Det plejer at være sådan en container, ikke? Eller en trailer eller noget i den stil. Den vil vi selvfølgelig også gerne have med, så det hele er på et areal. Der kan man så også købe is og slik. Vi har café her, sådan med almindelige, hvad hedder de der, bord-bænkesæt. Og så en chill-out area, som det hedder. Der er der
sædepuder, der er liggestole. Udenfor er der måske, sand og surfboards. Mere sådan lidt, som vi kalder det, en chill-out lounge area. Kan du sætte lejrledelse i parentes? Til hver hjorte er der også altid et udendørsareal her og her, som er i samme stil som det telt, det hører til. Det vil sige, her ved chill-out er der sådan for eksempel parasoller, og der er liggestole, og det er sådan lidt mere, lad os sige, wellness, hyggeligt-agtigt, og der er det sådan lidt mere i caféen, er det lidt mere en almindelig caféstemning, med blomsterkasser og havenisser og sådan noget. Inde i midten, hvis I lige går tilbage, kan man se, at teltet i midten er en del højere end det andet. Kommer der været en scene. Det skal være sådan en mobil scene, som vi også kan bruge udenfor, hvis det er. En hjorte vil vi altid gerne bruge til lejrebål. Helt almindelig lejrebål hver eneste aften, hvor der sidder en og spiller guitar, hvor man bare lige kan lave snobrød og hygge sig ved lejrebål. Og selvfølgelig også uden for et areal med lejrebål. Her lænket med en stor kæde vil der så også være et brændemærke, hvor spejderne så kan komme og få et brændemærke på deres bælte. Så får vi en børnehave til de helt små. Der har vi allerede 3 folk, som gerne vil stå for den, og det bliver nok sådan en heldags institution, hvor man lige kan aflevere børnene en halv time eller en time, hvis man skal på aktivitet. Hvad er så programmet? Altså, der er altid mad og drikkevarer selvfølgelig. Der er altid kiosk og spejderbutik og en børnehave. Og ved siden af børnehaven sådan et kreativt hjørne. Der kan man altid lave et eller andet. Altså det står altid åbent. Det er ikke altid bemandet, men der er mange ting og mange brugsanvisninger, hvor man bare kan lave et eller andet. Rundt omkring teltet vil der også være nogle baner til spil, for eksempel beachvolleyball, cup og nogle andre spil, hvor man bare kan gå hen og lege lidt. En gang om dagen vil der være en udfordring. Det synes jeg faktisk, det er min personlige favorit. Der er et kæmpe væg med nogle træplader, og alle de der træplader, de er skruet fast. Og på træpladerne står der så udfordring til 2 eller 3 spejdere, eller 14 år. Det tager 3 timer. Kategori spejderfærdigheder. I kan vinde det, og hvis I taber, er straffen det. Det vil sige, at hver dag kl. 15 kan de gode spejdere komme op og sige, at vi vil gerne have den her udfordring. Så bliver det skruet ned fra væggen, bliver læst op, og så skal de lave den her udfordring. Den kan tage 10 minutter, men den kan også tage 2 dage for eksempel, hvor de skal skaffe et eller andet, bygge et eller andet. Og så får de enten en belønning eller en straf. Og en straf kunne være, at de skal synge sang til morgenparaden, eller hvad vi er. Eller en belønning kunne bare være noget andet, at det bliver læst op under morgenparaden, eller de får en is, eller hvad det er. Så der kan altid være folk, også fra forskellige tropper, der finder sammen og tror, de er gode nok til at tage sådan en udfordring. Og så kan de gøre det en gang om dagen. Dagens video, det er klart. Det skulle gå ud fra helst om aftenen selvfølgelig, hvor vi viser, hvad kometgruppen har lavet den dag. Så vil vi lave nogle kreative workshops. Det er mere sådan, som forberedelse af aftenprogrammet. For eksempel, hvis der om aftenen er modeshow, så skal det måske syes lidt. Eller hvis der er, vi kommer til at se senere, criminal dinner, så skal man måske bygge på noget andet. Så der vil være nogle workshops sådan rundt omkring. Afslutningen på dagen lige efter dagens video er en person, der fortæller løgnhistorier i hjorten med lejrebål. Og det er så afslutningen for spejderne den aften. Det er cirka ved 8-tiden, vil jeg tro. Og så er resten af aftenen forbeholdt til lederne eller seniorerne. En dag er det også til spejderne, men det kan I få se i programmet senere. Så har vi nogle ting, som vi kører
på ikke bestemte tidspunkter. Altså, der ved vi ikke engang, hvornår vi kører det. For eksempel, bare for at give et eksempel, cook-along. Spejderne har jo en opskrift hver dag. Den dropper vi. De går hen med deres madvarer på sportspladsen, der kan de tænde bål, og så er der 3 kokke, og de laver noget helt andet ud af de der ingredienser, de har. Og så koger de alle sammen, sammen med de 3 kokke der. Eller for eksempel, det er også en god en, sunrise tai chi. Jeg vil gerne stå op ved solopgangen og lave tai chi. Jeg kan ikke sådan, men det vil sige, det er nogle programpunkter, som vi kører indimellem aktiviteter og aftenprogram, hvor der lige er plads. Og det er frivilligt at deltage? Det er altid frivilligt, og der skal også lige siges, det er ikke sådan, at man skal tro, at hele lejren skal deltage. Nej, det skal det ikke. Hvis vi siger, jamen vi har en aktivitet, der hedder beachvolleyball, så er det de første 6 folk, der kommer. De kan være med, og resten kan bare ikke være med. Altså, det er også bare til små grupper. Dem, der har lyst. Store aftenprogrammer, musik, det kan være, jeg vil tro, det er folk, der spiller guitar på scenen. Der en criminal dinner, en kriminalhistorie, hvor seniorerne mødes for at spise aftensmad, og så sker der et mord. Ja. Vi har tænkt på dig. Og det har jeg. Så vil der være noget med open stage, hvor man kan komme og spille. Jam sessions, hvor man kan komme og spille. En aften til spejderne med improvisationsteater. Så en klassisk, kedelig bingo-aften. Det bliver fedt. Kombineret med en... kombineret med singer-songwriter. Ideen er simpelthen, hvis man spiller bingo, kommer der sådan folk, der synger deres egne sange indimellem. Men folk løber selvfølgelig ikke, fordi de gerne vil vinde bingo senere hen. Så derfor er det en god kombination. Så bliver der noget, der hedder Aften d'Amour, Ladies Night med speed dating og single party events. Og så er der noget nyt, det hedder flashmobs. Det er jo sådan et nyt begreb, flashmobs. Op til flere gange om dagen lyder et eller andet signal. Det kan være en trompet eller et eller andet. Det er så signalet, at der er en flashmob et eller andet sted. Nemlig lige der, hvor de spiller trompet. Og så kommer der nogle folk med sådan nogle overalls, som laver et eller andet. Det kan være, de laver lige en dans, eller de laver en lege, eller et eller andet. Det kan også være en god idé af wedding chapel. Vi har jo vores fine kirke her. Så en skøn dag kan man bare gifte sig. Så kan man finde en anden, og så kan man gifte sig. Det er mere sådan nogle, jeg vil kalde det, små ting, som lige tager... en dans for eksempel tager jo kun lige 5 minutter. Altså det er mere sådan nogle skøre ting, som vi laver sådan indimellem, når vi lige har lyst, eller når der lige mangler noget. Og ideen er selvfølgelig også, at man jo ikke ved, hvornår der er den næste flashmob. Så måske kommer det til at være sådan, at man kan købe et armbånd, et flashmob armbånd. Og hvis man har det her armbånd, så kan man altid i caféen få hemmelige informationer, hvornår den næste flashmob er hvor på Thyland. Meget, meget vigtigt for os er de der 3 forberedelsesweekender, hvor vi skal bygge en masse. Sidste weekend havde vi lige en plantur, hvor vi har begyndt at bygge barstole og liggestole til chill-out area og så videre. Men der er så mange ting, vi skal have forberedt, bygget, vi skal have bygget et par parasoller og så videre og så videre. Så jeg vil gerne virkelig, jeg håber virkelig, at I kommer til de 3 forberedelsesweekender, som Tim har kaldt Jumbo Deluxe. Send det ud til jeres spejdere, seniorer, ledere til alle gildebrødrene, så der kommer mange folk til de 3 arbejdsweekender.